Danmarks kronprinsesse har en drøm. En drøm om en verden, hvor kvinder og mænd er lige. Jeg ønsker, at mit engagement kan være med til, at kvinder og piger har lige mulighed på lige fod med deres mænd og drenge til at vælge frit den liv, de vil gerne have. For at nå sit mål rejser kronprinsessen ud, hvor uligheden er størst. Vi tager med i felten i et af verdens fattigste lande, Burkina Faso. Men jeg kunne se smerten i hendes øjne. Hvor et barns skæbne bliver afgjort i det øjeblik, det bliver født som dreng eller pige. Jeg tror, han får nogle tænder snart. Ja. Og til Senegal, hvor kampen mod omskæring af piger om sider ser ud til at bære frugt. You are an inspiration. Selv en ganske lille forandring for en enkelt pige er en sejr. I en verden, hvor tradition vinder over fornuft. Jeg vil sige, at de største barriere er uvidenhed. Så hvert et skridt tæller på kronprinsesse Marys mission. Da Mary Elizabeth Donaldson den 14. maj 2004 sagde ja til kronprins Frederik, sagde den veluddannede kvinde også ja til at være kronprinsesse. En ganske særlig position, som hun bruger til at kæmpe for de udsatte. I Danmark med Maryfonden og internationalt, hvor hun som protektor for FN's befolkningsfond er blevet en toneangivende nøglespiller. Med en stemme, der for alvor gav genlyd ved en stor velgørenhedskoncert i New York i 2013, i selskab med verdensstjerner som Bono. If you ask me, what is the single most important thing that can be done to improve the world, I wouldn't hesitate in answering gender equality. Det var en stor oplevelse. Og en milepæl på rejsen, fordi det var så stort og synligt. Men jeg var meget, meget nervøs. L'homme se dit toujours qu'il est le chef de famille. Donc c'est la femme qui doit être soumise à son mari pour qu'on puisse vivre ensemble. Pourquoi mes chers n'ont pas envie de travailler? Pourquoi mes chers n'ont pas envie de travailler? Fra verdensscenen til en landsby i Burkina Faso i Vestafrika. De sidste forberedelser. Balkis Savaduko og hendes mand Paul Kumba skal møde en særlig gæst. Tre børn. Plus et par stykker, som er kommet til efter dødsfald i familien. Svigermor og tanter er der også plads til. Familien er eneste sikkerhedsnet. Og der er ingen tvivl om, hvem der bestemmer. Landsbyen Kamsi, et par timers kørsel nord for hovedstaden Ouagadougou, har haft områdets største mødre- og børnedødelighed. Der er nogen på grund af dødelighed. Vi er lige med, hvad man gætter. Jeg er nærmest rundt. Lad han da på par med venner, der lukker du lige lidt sådan, og der må hjemme. Det er fortid nu. Om lidt skal de sammen med resten af landsbyen vise en dansk kronprinsesse, hvordan de har vendt udviklingen. Et
Ikke langt derfra gør kronprinsesse Mary stop ved en af de fødeklinikker, der er så afgørende for, om mor og barn overlever. Hun er med udenrigsminister Christian Jensen i Burkina Faso for at støtte et skrøbeligt demokrati med at forbedre katastrofale sundhedsforhold for kvinder og børn. De vil sætte fokus på menneskerettigheder, og de har underskrevet forskellige internationale aftaler, som også dækker over kvinder og piges rettigheder. Men de er også erkendt, at det tager tid. Så det er meget vigtigt, at vi er med til at skabe en åben dialog og diskussion, og så kan vi bedre forstå, hvad de har behov for, og hvordan vi kan bedst støtte for at løse de udfordringer, de står overfor. Udfordringer er der nok af, når en lille pige ser dagens lys. Burkina Faso er en af de fattigste lande i verden med store udfordringer. Det er også et af de lande med det største ulighed mellem kønnene. Og det kan man tydeligt ses på de data, som handler om børneægteskaber og omskæringer og vold mod kvinder. Selvom fødeklinikken er fra 1949, ikke har nogen læge og deler én ambulance med 22 andre klinikker, så overlever flere kvinder en kompliceret fødsel her, end derhjemme. Man er nødt til at forholde sig til, hvor man er. Så det besøg på en klinik, trods alt det, der manglede, som vi er så privilegeret og vant til at få, at det er en sundhedsklinik, er noget positivt. Det smager godt. Ja. Det smager noget salt til slut. Ja. Og hvad er det, jeg laver? Det er for han kan tjene bange, for kan tjene røg. Lad mig have og bruge en bange med. Det er bare for kan tjene bange, for tjene røg. Jeg laver den der tjene tjene bange. Kommer enlever une partie de la femme, tout en sachant que ce n'est pas toi qui l'as créé. Pourquoi enlever? Dieu, en le créant, l'a mis, n'a rien enlevé et toi, tu te permets d'enlever quelque chose. Sidste efterår besøgte kronprinsesse Mary et af Vestafrikas andre lande, Senegal, for at studere, hvordan en 25 år lang kamp for at afskaffe omskæring af piger nu endelig ser ud til at lykkes. I sit arbejde for mere lighed for verdens kvinder opsøger kronprinsessen konstant ny viden. Som jeg bliver mere involveret, så bliver billeder mere nuanceret, så har jeg endnu mere lyst til at grave dybere. Så mange af de ting, som handler om forbrydelse mod kvinder og pigers rettighed, er forbundet. Og de alle bundet i ulighed. Unge piger får skåret deres ydre kønsdele væk uden bedøvelse. Ofte med invaliderende følger. Vi har kørt nogle gange det. Koko musi. Hun er den der musi har ud. Det er meget kompliceret, fordi vi har ved en tusindårig praksis at gøre, som er så dybt forankret i de sociale og kulturelle traditioner. Altså, det er så tabubelagt. Det er ikke noget, man taler om. Hvor jeg siger, at mit den lejtaf, hvor jeg det her eksistion, at den lejtaf. Hvis du er med børn, at den lejtaf, at den lejtaf, den kan ikke karat. Jeg har ikke så lejtaf, at den lejtaf. Men vejen til at afskaffe omskæring er lang.
og begynder et sted, der tilsyneladende ikke har noget med selve omskæringen at gøre. Man kan ikke pludselig komme ind og tale om en meget tabubelagt emner. Man skal starte et sted hen. I landsbyen Kør Simbara har den lokale organisation Tostan i 3 år hjulpet med helt basale udfordringer. We had a vision for women who are pregnant to go do their post and prenatal consultations. Having also access to education and having also access to health. Børnene lærer at læse. Og kvinderne lærer almindelig sundhedspleje. Whoever is sick comes here for consultation, treatment. Do you also do vaccination here? No, they do vaccination here. Every month, they do vaccination here for children. Med den nye viden går det langsomt op for både mænd og kvinder, at omskæring er unødvendigt og skadeligt. Since we have given up with FGC, we have no more problem like that. Det er så vigtigt, at man forstår, at det er så meget uvidenhed om det, at det ikke forbinder helbredsproblemer med omskæring. Men når det sker, at man sætter de 2 ting sammen, og de bliver opløst, så bliver de selv dem, der driver forandring. Derfor har landsbyen nu besluttet at afskaffe omskæring for evigt. Ignorance was the main problem, but it's never too late to be educated. The new knowledge, the new information that you obtained, you took it and you changed it to your own. And you empowered yourselves and created a better life for yourselves. Landsbyer i området har været gennem samme 3-årige forløb og markerer det med en fælles erklæring. Over for det officielle Senegal og en kongelig gæst. Guru Senegal, UNICEF, UNICEF, CPAM, Orchid, a Princess Marie, Budamark. Det var en stærk og rørende oplevelse. Og det er så vigtigt et skridt på rejsen til at skabe reelt og bæredygtig forandring, til at sige stop, til at vi omskærer vores piger. Når man har noget med en sociale norme gør, så man er nødt til at have en stor flertal, som siger, at den her norm er ikke længere relevant for os. Og i den situation, det er faktisk skadeligt for os. Og piger og kvinder, når de er i stand til at bidrage, og deres helbred er i orden, så har det stor betydning, ikke kun for deres egen familie, men for hele det lokale samfund. Congratulations to all of you on your incredible achievements towards making human rights accessible to all. You are an inspiration. Ligesom i Senegal kræver det i Burkina Faso også et årelangt sejt træk at forbedre sundheden for kvinder og piger. Fordi uvidenhed spænder ben. Når det er meget rart, at man går med mig, men jeg er bare lidt i lang tid, men jeg er meget lunge, der er bare.
Dans mon objectif, j'aimerais devenir au plus tard gynécologue. Parce que je vois que les maladies que les femmes rencontrent dernièrement, dans les dernières années, ce sont vraiment des maladies gynécologiques. I 16-årige Maimunata Diaso er lige blevet opereret efter en omskæring med alvorlige komplikationer. Hendes forældre afleverede hende på hospitalet og stak af, fordi omskæringen er forbudt. Det FN-støttede hospital hjælper ikke kun ofre for omskæring, men også kvinder med en tabubelagt fødselsskade med det latinske navn fistula. Fistula opstår komplicerede og langvarige fødsler. Og uden at gå i til detaljerne, det betyder, at en kvinde kan ikke længere holde på sin urin og afføring. Og det betyder, at hun ofte er udstødt fra familie og den lokale samfund. Ofte hendes mand forlader hende. Hun kan ikke arbejde. Hun er ikke i stand til at forsørge sig selv. Og det er ikke noget, vi oplever i vores land og i andre udviklede land. Og det er et resultat af fattigdom og ulighed og dårlig infrastruktur og manglende adgang til sundhedsydelser og kvalificeret fødselshjælp. Vous avez des patientes qui bénéficient de l'intervention et qui sont en attente d'être bien guéris. This is the recovery room. Ah, il y a une langue. Non, mais la barre de bâton y est, n'a pas une yanne. Au sein, y a un seul qui est gros. Il faut aller pire ça. Hun satte ikke så mange år på det, men da jeg spurgte til, hvordan hendes liv var, da hun havde fistula, hun sagde, det var meget, meget svært. Og så er hun ikke så meget mere, men jeg kunne se smerten i hendes øjne. Og den håb, det er, at han i dag at have fået rekonstruktiv kirurgi og starte sit liv igen. Så det er meget vigtigt at få de personlige beretninger, fordi de taler stærkt, når man skal formidle de historier. Det giver stor betydning for os andre, som kan ikke besøge et sted, og hvad det faktisk vil se, og hvor vanskelig og hvor smertefuld et liv det er at leve med sådan en lidelse. Fistula kan ordnes med en simpel operation. Men mange tror, at den er en forbandelse og lever med den i årevis uden at søge hjælp. Det kræver en indsats inden for den niveau og infrastruktur til også at skabe viden om fistula, at du er nødt til at komme til en klinik tidlig nok, at ikke vente for længe. Jeg vil, at min fille grandisse avec moi. Elle est à l'école, qu'elle travaille bien, qu'elle puisse au moins choisir ce qu'elle veut faire dans la vie, qu'elle soit pas forcée de choisir quelque chose. On craint de ne pas tomber enceinte avant de se marier. Voilà. Ou bien, quand on tombe enceinte, on craint aussi que le monsieur qui nous a enceinte là n'accepte pas nous épouser. Toutefois que la femme, une fille tombe enceinte, elle peut être bannie de la famille. On peut la rejeter. Bon, elle va se retrouver dans les rues. Nogle gange handler kronprinsessens arbejde ikke om alvorlige sygdomme og store oplysningskampagner. Nogle gange handler det bare om én enkelt pige. Femtenårige Muniratu kommer hjem fra skole. Je pars à l'école le matin. Je viens à 10h pour l'allaiter. Et je me retourne. Je suis tombée enceinte, mais je ne savais pas que j'étais enceinte. Et j'étais malade. Ma grand-mère m'a amenée à l'hôpital. Et l'infirmière dit que je suis enceinte. Nous sommes venus à la maison.
Ma grand-mère a dit à mes oncles que j'étais enceinte. Ils m'ont menacée. Ils disent que d'envoyer l'auteur de ma grossesse. Men kæresten på 19 løb fra ansvaret. Munira Tu er en af de heldige. Hendes forældre er som mange afrikanere rejst til Elfenbenskysten for at arbejde, men bedstemor og onkler er trådt til, så hun kan passe sin skole og få en chance i livet. Jeg er glad med at give sukker på de bebe. Jeg vil blive arkitekt. I dag får hun endnu en allieret. Jeg vil mig sentir en læs. Elle va m'encourager. Det er uvidenhed, det er mange ting bundet ind. Og det er fattigdom, og det er ulighed. Og det kræver, at man skal starte med at skabe anerkendelse og respekt for kvinder og piges rettighed. At de har ret til at bestemme over egen krop. By the fact that she continued her education throughout her pregnancy and was back at school within a week after giving birth. She has big dreams for herself and for her child, but still we need to work on preventing these early pregnancies. La princesse m'a dit. J'étais très contente. Et puis elle m'a encouragée d'aller à l'école, de continuer mes études. Parce que dans le futur, je peux réaliser ce que je voulais. Oh, there's mommy. Yeah, She's happy to see you. Let's see your friend. I landsbyen Kamse er det ved at være tid. Ægteparet Savaduku skal være med til at fortælle kronprinsessen, hvordan det lykkedes at få flere kvinder og børn til at overleve barselssengen. Højkumpa Savaduku er nemlig en af 12 mænd, som de sidste 2 år har gået i ægtefælleskole. Et initiativ, hvor mændene en gang om ugen bliver oplyst om sundhed. How has it been for you to be students? Was it difficult to begin with to receive education? It was really difficult. It was very painful. But they were very motivated. Jeg er den ton, ton hun bange passe. Wala parasan do gala ma yopoya to kon jesa lafwa ne ala hampina la yibe to kon jesa lafwa. Have you been able to evaluate the numbers have been reduced? Yes, it has a great impact. Voila. Do you speak with them about expected numbers? We have not recorded any maternal death in the health centers covered by the project area. Jeg synes, at det er et meget positivt tiltag, og det er en oplysende tiltag. Og det er absolut afgørende, at mænd er set som en del af løsningen. De 12 mænd er valgt, fordi de er respekteret i landsbyen.
wakat la wakati tigin da paraba tigin da lap jil ki tame ti pora mam be ka omenga no ri yak me nga bi watum bola mam wayu mam che gara mo mo di paral tena lo to yi fon dik da men kyang Og de 12 mænds hustruer sætter stor pris på deres mænds nye viden. Man kan høre på kvinder, at det er mænd, der siger, det er tid til at gå til din check-up på sundhedsklinikken. Så det er meget vigtigt at have en holistisk tilgang, så den er viden, der driver forandring. Måske hvis nogen vil like at dele deres historie? Jeg synes, at det er noget, der er kendt. Jeg synes, at det er noget, der er kendt. Vi hører det igen og igen i dag. Nu at vi ved det, så kan vi gøre noget ved det. Og så som nogle af de skønne kvinder sagde, at nu vi lærer mere og mere hele tiden, så bliver vores krav større og større og større. Og det er skønt at se. Han er godt optaget, den her gedde. He's very well behaved. Yes, it is. Oh, c'est très généreux. Ça go. Come. Hello, so go. Hello, so go. Ton sinora. La fête de gang, la pousse de bio. Quand on te vient de voir qui est là. Det hele for mig er en rejse. Med mange milepæl på vejen. Kun sulte nu om at huske dig. Kom i den nærmere en bundning, så er brug en nærmere. Det er mange udfordringer, og det er langt vej nu. Men man kan se, at det skal skære indsats på alle niveauer. Og de lokale indsats, det skal virkelig blive den drivkraft bag reelt forandring, som er til fordel ikke kun for kvinder og piger, men for alle.